Må jeg se? Der står en mand. Ja, det kan jeg da godt se. Skal vi lige prøve at samle den? Hej, skat. Hej. Hvor har vi lige været henne? I Netto. I Netto igen. Hvad sker der for din arm? Har du lige leget lidt med de tatoveringstusser der? Prøv at se, jeg har lavet sådan en der. Det er bare sådan en af blomsten. Nej, hvor er det flot. Jeg kunne bare tegne sådan. Prøv det mig. Jeg lavede sådan en der i dag, og sådan en der i dag. Det er virkelig flot. Nå, men jeg tænkte på, om vi skulle vise, at vi har købt en Netto her i vinterferien. Mor, ja? Må jeg da lige vise det, jeg har tegnet på dig? Ja. Okay. En hund. Og så en smøn med et hjerte. Jeg elsker mor. Okay. Og så en musehus og så et tag. Så flot, og det er så glad for. Og så har jeg skrevet Holly heroppe. Ja, du har skrevet Holly med stort helt deroppe. Ja, men jeg tager bare et rundt i dag med op. Men jeg synes, det så er... Så det var det, jeg har tegnet. Det er jeg vældig glad for, skat. Og jeg har tegnet det her selv. Men jeg til... Du tegner noget nye hjerter på mig her. Det skal jeg nok gøre, skat. Sådan er de dog væk. Ja, det er fordi, de går væk i badet. Det kan godt gå væk i badet. Nå, men nu viser jeg, hvad vi har købt. Er du klar? Mm. Så fortæller du, hvad det er. Ja! Hvad er det? Mm. Og Holly, hun har ikke set halvdelen af det, jeg har købt, så vi har nok overrasket. Det er en chokolade. Ja, det er rigtigt. Og så har jeg købt det, vi skal have at spise i aften. Og hvad er det? Det er lasagne. Ja, og hvad bruger man til lasagne? Flæskesteg. Ah, det er oksekød. Og hvad bruger man mere til lasagne? Ost. Ja. Så har vi købt... Mælk. Så har vi købt... Sådan en blå drik. Ja, og ved du hvad? Nu kommer det sjove. Så må man fortælle den der, hvad for en video, hvis det lopper efter. Ja. Ved du hvad? Den her er så sjovt. Det er sådan en, og det er sådan en, som vi stiller op efter den her video. Det er sådan en, hvor at hvis det bruger flødestam lige der, og så skal man prøve at hurtigt ind den der runde en, og så skal man trykke på den der, og så tager det lige op i hovedet. Ja, så det er sådan et spil, hvor man kan få flødestam i hovedet. Der er et billede der, hvor han får det i hovedet. Ej. Så det er meget, meget, det hedder cake splat, så og det er meget, meget spændt på. Når jeg får det i hovedet, så er der det her på granat. Jeg har set på YouTube, hvor der var en, der havde i Viola, hvor hun havde sådan en der, hvor den kom op i hovedet, hvor hun fik de øjnene, og det vil jeg ikke have, så jeg lukker øjnene imens. Ja. Yeah. Men ellers får jeg øjnene. Og så har vi købt det her til. Hvad er det? Det er flødestam til det der. Og en til, så vi i hvert fald har nok. Ja. Hvis vi også til at tage en flødestam. Det kan vi også. Så har vi købt sådan nogle her. Ja, der til mig. Og de elsker sådan nogle. Ja, det betyder, at jeg smager dem hjemme hos mamma, og så stuer bare lidt frem og tilbage og tager en. Og så er det jo blevet påske, så jeg har købt sådan en med alt muligt til Holly. Og jeg har købt flere ting, skat, fordi det er ved at påske. Så har jeg købt et kæmpe kinderæg. Og så har jeg købt... yoghurter til Holly. Ja. Og mælkesnitter. Så lækkert. Og så har jeg købt toastbrød. Klør lidt i øjnene. Er du okay, skat? Toastbrød. Ja, og så har jeg købt masser af is. Marsis. Må jeg da tage lige rundt og mig lidt tilbage på sådan et maden fylder? Ja, det er ordentligt. Marsis og astronautis. Det er jeg skal sige ting. Åh oh, ja, undskyld. Astronaut? Ja. Ej, ved du hvad? Så kan du fortælle de andre. Så der er sådan en her på sådan et, det hedder astronaut der. Lige præcis, skat. Så kan du fortælle det her, hvad de hedder. Vi har købt mange is. Magnum.
har vi også købt de her is. Yankee. Yankee. Så vi har købt 4 pakker is. Må de tage jo is? Ja, og så har vi købt to her. Det var faktisk ret dyre, men der er også rigtig mange i. Der er ja, der er 24 i. Prøv lige at se den her kæmpe kasse. Med kiks. Ja, det må du gerne. Tak. Jeg håber, at de er gode skab, fordi der er altså 24 i. Så den er kæmpe, den her. Hvor er det sødt, hvor jeg ser, hvordan den ser. Jeg tror også, der er karamel i. Er det godt? Aha, hvor godt, skat. Nå, så vil jeg også købe. Jeg må også bare lige vise. Vi har mange ting. Undskyld, vi har bare så mange ting. Når der er det her, så betyder det, at de ikke er dog. Okay, hvad gør du? Når der er det her, så betyder det, at de dog. Okay, så tænker du. Jeg skal lige smage en. Yay, hvor godt. Og jeg kan jo ikke lade være, når det er påske. Så Holly har jo både fået de her to. Og så har jeg også købt de her æg. Påske er til mig. Og så har jeg... hvor er der mange ting, Holly. Mm-hmm. Det er helt rørende. Og så købte jeg også lige de her til Holly over ved påskeafdelingen. Marabu-æg, man spiser med ske. Det er bare lækkert, hva' Holly? Og så købte jeg nogle underbukser til Holly. Underhyler, vil I høre noget? Vil I høre noget, mig? Ja. Kaptajn underhyler. Sagde du kaptajn underhyler? Ja. Jeg synes bare, de var søde. De var mega cute, de her, synes jeg. Det synes jeg godt nok. Kaptajn underhyler! Kaptajn underhyler! Noget, man altid kan bruge. Strømper til Harley. Nå, undskyld, hvad hedder det? Strømper. Ja. Og er vi jo ret glade for toast herhjemme. Nå, undskyld. Så det er til toast. Toast, så der er ost og skænke. Nej, må du sige det? Undskyld, du siger det. Toast. Ja. Okay. Så er der lige noget. Hvad hedder det? Kajos. Ja. Og så er der lige sådan en her. Det må være, hvad hedder. Hønsisalat. Hov, så var der også... dem købte jeg lige til mig selv. Jeg har tænkt dem, for så er noget pejbånd, og det mor. Jeg synes faktisk, de er mega fede, så dem må jeg altså lige glemme på, så dem må jeg lige nødt til at eje. De er mega fede, altså. Det synes jeg godt nok. Det må jeg godt nok vilde med. Jamen, det var så lidt af alt det, vi fik købt i Netto. Hvad siger du til at åbne det store kinderæg? Så spiser jeg det her bedst. Ja, det er helt i orden. Der er nok et stort stykke legetøj i, måske noget påskelegetøj. Jeg ved da, det er et stort påskelegetøj. Er det? Ja. Yeah. Du må bare sige, hvis du skal have hjælp, ikke skal? Nå, den er lidt svært at åbne. Lad os se. Så fik vi hul. Louis? Det er Louis. Det er min hund. Ja. Kan du åbne mig? Bare noget til dig. Louis, ikke så tæt på. Oh my god. Oh my god. Så stor. Og hvor stor har det. Må du åbne det? Ja, selvfølgelig. Værsgo. Hvad er der i den? Jeg tror, det er noget maleting. Nå. Ej, hvor sødt, skat. Det er noget, han trommer. Det er nok noget, han kan male. Nej, det er han trommer. Prøv at se den her.
Åh, ja, trommer, det er da rigtigt. Hvor er du god, skat. Jeg tror det her var noget farve. Må jeg se? Det er sådan en mand. Ja, det kan jeg da godt se. Skal vi lige prøve at samle den? Mhm. Sådan her. Så kan du, det mor sagde, så skal man hælde vand i den der, ikke også? Og så kan man male med farverne, prøv at se. Så kan man male. Så dypper man den her. Det her, det er en pensel. Jeg sidder på hovedet af den. Det er en pensel, så dypper man den her i vandet. Død. Og så dernede. Og så kan man male. Hvorhenne? Kan du ikke finde den ligesom her? Så kan man dyppe penslen ned i der. Og så kan man hælde vand i den røde. Den røde der. Og så kan man male. Det er bare super. Men hvor skal man male hen? På noget papir. Prøv at høre noget papir. Prøv lige at se, om det virker, skat. Ned i vandet, og så... Har du også taget den ned i en farve? Nej. Ned i vandet, og så ned i en farve. Og så se, om det virker. Det gør det. Hvor bliver det flot, skat. Må se. Nej, hvor er det flot. Nu må du farve over et helt. Nej, men du skal ned i vandet med den, og så ned i farven. Ej, er du godt spændt på at smage den her? Jeg synes, det er så hyggeligt, at snart er påske. Og en stor guldbærpose. Jeg elsker, når det snart er påske. Selvom der går lidt tid nu faktisk. Vi skal også lige have fast alarm først. Fordi jeg har også malet blå. Det er så god, skal vi. Vi skal lige have fast alarm først, ikke? Der ikke kommer på mange af den her, men jeg tror også, den kostede 50 kroner eller sådan noget, den her. Og der er så også 24 i, ikke? Altså, der er jo masser i. Vil du ikke sige tak, fordi I så med? Nej, jeg har valgt. Okay. Jeg glemte lige at vise den her. Den var røget ud til bordet, fordi der var så mange ting. Det er sådan nogle små pose chips. Holly har allerede spist en grøn pose. Det er det, men der er flere grønne poser. Det er rigtigt. De lidt er faktisk også ret gode, dem med barbecue. Ja, men dem vil jeg ikke lide. Jeg er mest lige de røde og de grønne. Ja, men de røde er også gode, dem med salt. Det giver dig helt ret i, skat. De er mega gode, faktisk. Vil du prøve med? Ja, må jeg prøve? Men må jeg prøve? Så putter mor, man ned i vandet. Og kan du bare gøre sådan her? Hvad hvis der er sådan her? Er du dygtig? Det går da fint. Jeg er da ikke så god til det, som du er, skat. Vil du lige holde på papiret? Wow, det bliver da flot nok. Vil du ikke sige tak, fordi I så med? Ja. Kan du sige det? Tak, fordi I så med til denne her video. Så en rigtig god like. Vi ses på den anden video. Bye.